I det følgende her, der har vi tænkt os at gennemgå Ptolemæens model, som vi jo nu kender ret godt på danskfaget og på måden, man sådan generelt argumenterer i danskfaget. Og vi har tænkt os at gennemgå modellen eksemplificeret på en analyse af Henrik Pontoppidans novelle Bondeidyl fra 1883. Påstanden har vi jo allerede styr på. Vi ved godt, at påstanden er det, man gerne vil overbevise andre om. I en danskfaglig kontekst, i en typisk tekstlæsningskontekst, der er påstanden det, vi kalder fortolkningshypotesen. Og hvad er en fortolkningshypotese? Jamen det er jo vores umiddelbare tolkning af den tekst, som vi nu engang har læst. Den tolkning, så kommer til at styre den måde, vi efterfølgende analyserer teksten på. I forhold til Bondeidyl, der kunne fortolkningshypotesen og dermed påstanden om teksten for eksempel være, at novellen har som intention at udtrykke forargelse over den udbygning af landarbejderne, som finder sted på landet. Belægget har vi jo også allerede styr på. Det er, som vi ved, det man bygger sin påstand på. I en danskfaglig kontekst, der vil man sige, at belægget er selve analysen, inklusive de citater, man henter i teksten, som man analyserer. I forhold til Bondeidyl, der kunne belægget for eksempel være nedslag i måden, der fortælles på, altså noget om synsvinklen og noget om fortælleren. Man kunne for eksempel sige, at det var et belæg for fortolkningshypotesen, at fortælleren kommer med mange ironiske kommentarer. Deri består netop den her forargelse, som vi altså taler om i påstanden i fortolkningshypotesen. Og når vi nu allerede er så godt i gang, så kigger vi også lidt på hjemmelen. Som I ved, så er hjemmelen altså den regel, som understøtter belægget, og som afsender og modtager er enige om på forhånd, og som ikke nødvendigvis behøver at blive udtalt. I sådan en danskfaglig kontekst, der vil man sige, eller der kunne man sige, at den herskende litteraturteori, de metoder, vi kender fra danskfaget, og som vi alle er enige om på forhånd, er gode måder at arbejde på, udgør hjemmelen. Det kunne for eksempel være vores viden om den nykritiske og den socialhistoriske analysemetode. Inden for den nykritiske analysemetode, der ser man på teksten som noget autonomt, som noget, der ikke nødvendigvis skal se i forbindelse med noget andet, for eksempel samfundet. I den socialhistoriske analysemetode, der går man væk fra nykritikken og kigger netop på værket som en del af en helhed, som en del af samfundet. Og man læser også værket som noget, der siger noget om samfundet i den tid, værket blev skrevet på. I tilfældet med Bondeidyl her, og i generelt i forhold til de tekster, vi tit læser i dansk i gymnasiet, så vil begge analysemetoder være gode at få i spil, og det udgør hjemmelen, når vi arbejder analytisk. Og så har vi jo selvfølgelig også rygdækning. Den skal vi også have på plads, når vi argumenterer danskfagligt. Rygdækningen er, som vi ved, andre eksempler eller undersøgelser, man kunne også sige andre analyser, der bakker ekstra op om argumentet. I det her tilfælde, der kunne det for eksempel være netop andre analyser af samme tekst eller værk, altså andre undersøgelser, hvor værket har været underkastet analyse. I det her tilfælde, der kunne man for eksempel henvise til bogen Nye læsninger af Pontoppidan fra Gyldendal 2005, skrevet af litteraturteoretikeren og underviseren på Aarhus Universitet, Dan Ringgaard. Parentes bemærket, det her er et tænkt eksempel, men det kunne man forestille sig kunne være en undersøgelse, man kunne bruge som rygdækning. At have en tydelig rygdækning i sin argumentation er altså en måde at styrke argumentationen på. En anden måde, man kan styrke den på, det er ved at anvende gendrivelser. Som vi ved fra Lille Lars' situation, så er en gendrivelse altså, at man kommer eventuelle modargumenter i forkøbet. I forhold til en danskfaglig kontekst, så er det her, man har et selvkritisk blik for steder, hvor andre kan mene, at analysen ikke helt holder, eller hvor der er andre fortolkningsmuligheder, som man måske også burde overveje. I Bondeidyl, der er der for eksempel et citat, der lyder sådan her: "Men da er løvfald altid nær." Hvis man nu læser det meget konkret, så kan det jo både være en påpegning af, at årstiden skifter, men hvis man vælger en anden tolkning, så kan man også læse det som noget mere symbolsk, der peger på en personlig udvikling hos nogle af karaktererne, nemlig at noget ændrer fase, at noget ændrer sig til noget andet. I en god analyse, der husker man at tage højde for nuancerne i ens analyse, at der altså nogle gange kan være flere tolkningsmuligheder.
Og så er vi altså ved at være ved vejs ende, men vi skal lige huske det her med styrkemarkøren også. Styrkemarkøren er jo de steder i argumentet og i argumentationen, hvor man viser, hvor sikker man er i sin sag. Og man kan altså både optone, hvis man er meget sikker, og nedtone, hvis man er knap så sikker. I en danskfaglig kontekst, så er det her, man angiver, hvor sikker man er i sin fortolkning. I hvert fald sådan groft sagt. For eksempel kunne man i fortolkningshypotesen skrive, eller måske nærmere i konklusionen, hvor man jo gengiver fortolkningshypotesen, skrive, at novellen i udpræget grad, altså i høj grad, har som intention at udtrykke forargelse over udbytningen af landarbejderne. Hvis man var knap så sikker i sin sag, så kunne man for eksempel have sagt, at novellen i nogen grad eller i en vis grad havde den intention. Det er altså her, man går ind og angiver, i hvor høj eller hvor lav grad man er sikker på ens påstand. Slutbrud, det var det. Vi håber, at du er blevet klogere. Du kan jo altid se videoen igen, eller hive fat i din dansklærer, som vi er sikre på ville elske at hjælpe dig med at uddybe nogle af begreberne, som du er stødt på her. Tak fordi du lyttede med.